Så vi går ned mod Playtime Video og skal krydse Frederikssundsvej. Og vi vælger at krydse vejen, der hvor der er en helle. Da vi begynder at gå ud på vejen over mod hellen, kan jeg pludselig høre, at der kommer en bil kørende meget hurtigere, end hvad man normalt må på Frederikssundsvej. Og jeg har boet ved Frederikssundsvej hele mit liv, så jeg ved godt, hvordan 50 km/t lyder, sådan cirka. Og så kigger jeg op mod lyskrydset oppe ved Frederikssundsvej, og der kan jeg bare se en bil, der kommer kørende alt for stærkt over mod os. Og så pludselig så svinger bilen også over i den modsatte vejbane for at køre udenom hellen i den forkerte kørselsretning. Og jeg kan godt se, at det her kommer til at ende helt galt. Så jeg prøver at få skubbet Katrine over på midten af hellen, så hun ikke bliver ramt. Men ja, der får jeg ikke skubbet nok, eller jeg ved ikke lige, hvad, det lykkes i hvert fald ikke. Så Katrine og Jakob og Mette bliver alle tre ramt af bilen, og jeg står som den eneste tilbage og har været 20 cm fra at blive ramt. Og ja, sådan meget tilfældigt og sådan meget heldigt, jo, så undgik jeg så at blive ramt. Jeg husker ikke rigtig i lyden, og husker ikke lige, da det bliver ramt. Det tror jeg, min hjerne sådan pænt har censureret for mig. Men jeg kan huske, at jeg kigger ned ad Frederikssundsvej, og de ligger alle tre mellem 15 og 20 meter ned ad vejen. Og ligner egentlig sådan en håndfuld dukker, der bare er blevet kastet sådan hen ad vejen. Og det er meget surrealistisk, at jeg lige pludselig står og kigger på de tre mennesker, jeg lige har gået sammen med. At de nu så ligger der helt stille alle tre, og folk skriger op, og der er helt fuldstændig kaos rundt om mig. Og jeg skynder mig hen til Katrine for at se, hvad der er sket egentlig. Og hun ser ikke egentlig ud til at slå sig særlig meget. Jeg kan godt se, at hun bløder lidt nede i benene, fordi det der, hvor kofangeren ligesom har ramt hende. Og jeg kigger over mod nogle drenge, der står over i hjørnet, eller over ved på den anden side af vejen, som er dem, der har kørt bilen. Og jeg kan slet ikke forstå, hvad er det egentlig, der er sket. Altså det virker så surrealistisk på en eller anden måde. Det virker som om, at det ikke er noget, der bør ske på en eller anden måde. Jeg kan ikke rigtig huske så meget andet end, at folk står og råber og skriger, at alle skal ringe til 112, og jeg kan ikke huske, om jeg selv gør det faktisk. Men jeg kan huske, at der kommer sådan en af de lokale alkoholikere hen til mig og holder om mig som den eneste faktisk. Alle andre står bare og kigger sådan helt paf. Men så kommer der en hen til mig og giver mig et kram og holder om mig. Og jeg synes, det eneste, jeg egentlig kan huske, det er den der sådan lidt sprittede lugt, som han havde, men samtidig kunne jeg også godt mærke, at det var sådan lidt betryggende, at han ligesom var der og ligesom bare sagde, at nu skal vi bare vente på, at ambulancerne kommer, og jeg skulle prøve at tage det roligt, og jeg tror også, han sagde, at jeg skulle lade være at kigge på det, der var sket egentlig. Og så gik der noget tid, før ambulancerne kom, og så satte jeg mig ind i en ambulance. Jeg kan ikke huske, om jeg sad faktisk i ambulancen sammen med Katrine. Jeg kan bare huske, at tanken var nemlig, at Katrine hun har aldrig brugt sig om ambulance, fordi hun sagde altid, jamen, når der kører en ambulance, så er det fordi, der er nogen, der kommer til skade. Ikke? Og så sad jeg sgu selv i en ambulance og kørte ind på hospitalet, hvor det var hende, der var kommet til skade. Efter vi kommer ind på Rigshospitalet, der bliver Jakob og Mette og Katrine kørt ind til observation og undersøgelse. Og Katrine, eller lægerne siger, at Katrine har slået hovedet, eller er bevidstløs, fordi hun har slået hovedet. Og så at hun har brækket sine ben, men ellers ikke, at der er sket noget særligt alvorligt med hende. På et tidspunkt i løbet af den aften får vi så at vide, at Jakob er kommet så slemt til skade, at han ikke overlever. Ja, det var en sindssyg følelse at skulle stå der og sige farvel til en af ens gode venner. Som faktisk et par timer før, faktisk havde gået og hygget sig med og haft det rigtig sjovt med. Og så lige pludselig stå der og skulle sige, at nu er der altså ikke noget at gøre. Jamen efter vi har sagt farvel til Jakob, og Jakobs forældre selvfølgelig også var der, så gik vi ned igen for at finde ud af, hvad der skete. Også med Katrine og Mette. Og lægerne kunne stadig ikke finde ud af, at der var med Katrine. Så de sagde, at de kunne ikke finde ud af noget før i morgen, men hun ville ikke vågne i hvert fald.
Så jeg skulle hjem og tog en taxa hjem til mine forældre, og så sætter jeg mig ind i den der taxa, og så spørger om den stakkels taxachauffør, om jeg har haft en god aften. Og jeg kigger, altså så fortæller jeg ham, at jamen, jeg har lige været med i trafikuheld, og min kæreste er i koma måske, og en af mine gode venner er død, og hans og vores anden gode veninde der, hun er også indlagt og er også blevet kørt ned. Og jeg kunne bare se på ham, taxamanden, han tænkte bare, det skulle jeg aldrig nogensinde have spurgt om. Men det kunne han jo ikke rigtig vide. Jo. Dagen efter, da jeg så kom ud på hospitalet om morgenen, der så hele Katrines familie der. Og der kan jeg se på dem, at der er et eller andet helt galt. Altså det var ikke, altså allerede der vidste jeg bare, at det er ikke bare, hun er ikke bare bevidstløs, eller hun er ikke bare brækket benene. Før jeg overhovedet får noget at vide egentlig om, hvad der sker, så vidste jeg godt, at det var ikke nogen gode nyheder, i hvert fald lægerne var kommet med. Og så fik vi så at vide, at der, hun også, der er noget op i en snakkevivl, der er gået i stykker, sådan, så hun ikke, de vidste ikke rigtig, hvad, om hun ville vågne igen. Jeg går nogle ture sammen med Katrines far, og får snakket med Katrines mor også. Og jeg sidder og snakker med Katrine også, fordi sygeplejersken siger, at hun godt kan høre, hvad jeg siger. Så jeg prøver ligesom at, hvad skal jeg sige, snakke lidt om den fremtid, vi har sammen, og noget af alt det gode, vi har lavet sammen. Og sidder sådan og ærer hende lidt, og prøver sådan at være så nærværende, som jeg nu kan, uden at rigtig ved, om hun overhovedet kan mærke det eller høre det. Men den dag, der sker ikke så meget, ikke andet, vi får at vide, at det slag, hun har fået i hovedet også, er meget alvorligt. Dagen efter, der kommer det op igen på Rigshospitalet, der får vi så at vide af lægerne, at der ikke er noget at gøre. At den skade, hun har fået på hjernen, den kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Og hun nok vil blive hjernedød på et tidspunkt, for den skade, hun vil få. Og så der træffer vi beslutningen om at slukke for hendes respirator i løbet af dagen. Og ja, det skulle nok det værste, jeg nogensinde oplevede. Altså det stå med den kvinde, man havde planlagt hele sit liv med, og så skulle tage en beslutning om, at nu slukker vi for hendes respirator. Og altså, den følelse, jeg havde, eller de tusind følelser, jeg havde, jeg følte bare sådan en godstog, der var ved at køre ned af følelser og afmagt, og det er sgu ikke rigtigt, hvad jeg skal kalde det. Det var bare så absurd, altså så sindssygt, at skulle stå og kigge på hende og tage den beslutning. Men vi får en præst op og snakker lidt for Katrine, og så kommer der en sygeplejerske ind, og så er vi så samlet om hende, mens vi slukker på respiratoren. Og så kan jeg faktisk ikke huske så meget mere den dag. Ja. Ja, så ja, jeg tror dagen efter, der flytter jeg hjem hos mine forældre, fordi vi boede sammen, Katrine og jeg. Men hele lejligheden var jo nærmest et museum, og jeg kunne ikke tænke en sammenhængende tanke selv. Altså hele mit liv var, jeg har lige fået revet hele gulvtæppet væk under mig. Så jeg bor derhjemme i 2 ugers tid, mens vi også planlægger bisættelse, eller vi får sat urner ned, og vi planlægger begravelse. Altså jeg følte det var ligesom en film, der bare kørte, altså hvor jeg tænkte, det er simpelthen ikke mig, der er med i det her. Altså, det er for absurd og for surrealistisk, altså det er fandme ikke retfærdigt det her, altså at jeg skal sidde her der og begrave min kæreste for altså, i en alder af 24 år. Det kunne jeg slet ikke få til at hænge sammen. Altså heldigvis er mine forældre og min bror og mine venner var rigtig gode til at støtte op om mig og få snakket en masse med mig og ikke snakke med mig nogle gange, når det også var nødvendigt. Så det gjorde det selvfølgelig også noget lettere at få snakket så meget om det, og prøve at få bearbejdet alle de der tusind følelser, jeg havde. Men det var stadig, det var
grusomt. Altså det var, ja, det er sådan ubeskriveligt. Altså det, når jeg tænker tilbage på det, så kan jeg også blive sådan helt fuldstændig sindssygt. Altså hele den periode der var. Jamen efterfølgende, der droppede jeg ud af mit studie. Jeg læste datalogi på Københavns Universitet, og det blev jeg nødt til at stoppe, fordi jeg kunne simpelthen ikke fungere. Og jeg stoppede også hos Mærsk Data, hvor jeg arbejdede et stykke tid efter os. Men jeg kunne simpelthen ikke finde ud af, hvad pokker jeg ville. Jeg havde levet sammen med Katrine i 6 år, og jeg har sådan lidt udviklet mig sammen med hende, og nu skulle jeg pludselig finde ud af, hvem jeg selv var. Jeg har også meget brug for at være alene, og være ked af det, og bearbejde den sorg. Så jeg cyklede tit ud til kirkegården, og jeg havde den følelse. Altså, ja, det var sådan, når jeg var stadig forelsket i Katrine, og det vil sige, at hvis jeg skulle ud til den pige eller kvinde, som jeg elskede, jamen, så skulle jeg ud på en kirkegård og stå ved en gravsten og kigge på den, og det vil sige, det er der, min kærlighed ligger. Det gjorde også, at jeg flere gange på vej derud bare håbede, at der var en lastbil, der lige ville drømme mig ned, og så få det overstået. Jeg ville aldrig selv gøre noget aktivt for det, men jeg havde tanken mange gange, at jeg bare tænkte, at det ville bare være lettere. Altså, så kan jeg komme ud af den her forfærdelige situation. Men det skete selvfølgelig heldigvis ikke, kan man sige. Jamen, imens det stod på, jeg prøvede sådan at bearbejde sorgen, så flyttede jeg også op i lejligheden igen. Jeg tog det op med min mor, og hun gik lige ind og fjernede nogle af alle de ting, der også mindede for meget om Katrine. Fordi det var ligesom et museum at komme derop. Og det kunne jeg ikke rigtig lide rumme. Så jeg begyndte lige så stille at prøve at gøre det til min lejlighed. Der var stadig nogle ting af Katrines, der stod derop, og det skulle der også, fordi det var vi har haft en masse ting sammen. Så det var også, jeg synes også det var vigtigt at hun var der, eller hendes ting var der, og i mine tanker også var der, så længe jeg havde brug for det egentlig. Så fordi jeg vidste godt, at jeg slap jo aldrig af med den her ulykke, og jeg, det vil altid være en del af mig jo. Så jeg vil også prøve at få den til at falde så naturligt til i mig, sådan så jeg ville kunne snakke om det igen, og jeg ville kunne få en kæreste igen på et eller andet tidspunkt, og kunne leve livet igen, i stedet for at det blev sådan et traume, der ligesom stoppede hele mit liv, resten af livet. Men det betød også, at jeg drak meget i en del tid. Ikke sådan dagligt, men sådan 3 gange om ugen i hvert fald, ikke? Og det var ikke bare det at være fuld, jeg skulle være fuldstændig blæst omkuld, altså bare for at komme lidt væk fra alle de tanker og alle de følelser. Altså jeg kunne ikke rigtig blive fuld nok. Jeg havde selvfølgelig mine gode venner, der støttede mig, men jeg tror også, de kunne også godt se, at de kunne godt forstå, hvorfor, tror jeg. Og det, men der havde jeg en periode, hvor der virkelig røg mange øl indenbords, og jeg havde sådan svært med aftaler, og der var mange dage, hvor jeg måtte aflyse mine aftaler, fordi jeg bare ikke orkede, og jeg var bare ked af det, eller jeg var træt, eller jeg havde bare brug for at være mig selv, og bare tænke, og prøve at få styr på, bare på en lille smule af mig selv, altså af gangen. Jeg gik også til psykolog i et år, efter ulykken, for at hun kunne hjælpe mig med nogle af alle de tanker og følelser, der var indblandet i alt det her. Jeg skrev også mange breve til Katrine, for ligesom at prøve at forklare hende, at det var hende, der ligesom kendte mig bedst jo. Altså så prøve at forklare hende, hvordan pokker jeg havde det i den her svære situation. Og det var også meget smertefuldt på en eller anden måde. Og igen at skulle sidde og skrive et brev, som hvis jeg var på ferie, og skrev hjem til hende. Men det her, det var mere for at bearbejde, at hun ikke var der mere. Det ville være meget lettere, hvis vi bare var gået fra hinanden. Så kunne jeg altid ringe til hende, og så tude lidt og være lidt åndssvagt. Men her der kunne jeg ikke rigtig, der var ikke rigtig noget at gøre. Så